sættet. Klar til optagelse. Lyd klar. Lyd klar. Kamera klar. Kamera kører. Annoncering. Er der sådan noget sjovt ved din rolle? Ja, det er ligesom sjovt at holde styr på alle dem, der er derinde, selvom det er lidt svært til tider. Thijs, hælder vas. Nej, Thijs, kom nu. Gå lige over hen. Nej, Thijs, slap nu af. Du skal over hen på en lager. Thijs, du er hurtig, når du lige over. Go, Thijs. Jeppe og Mette. Hvad? 5 minutter. Kom, ja, hurtigt. Vi kan tage 5 minutter. Hvordan synes du, Karoline klarer det som hovedrolle? Hun klarer det rigtig godt. Som hovedrolle i filmen. Altså, der er ikke så meget, meget pjat. Ja, hvad er svært ved din rolle? Hvad er der svært? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er, hun er sådan ret generet. Og det er ikke ligefrem, fordi jeg er genet i hverdagen, så lidt underligt at spille det. Kun sjovt, hvis du også kommer med. Jo, det kan vi godt. Hvordan synes du, Andreas han har klaret det her i løbet af den her uge, vi har været her? Jeg synes, Andreas han har klaret det sehr gut. Altså, jeg synes, Andreas han er meget god til at råbe og sige til folk, at nu skal der være ro på sættet. Og det er en meget vigtig del af hans job. Ro på sættet! Ro på sættet! Ro på sættet! Stille! Klar til optagelse! Lyd klar! Lyd klar! Kamera klar! Kamera kører! Synes du, Karoline klarer det godt? Ja, hun er faktisk en meget god skuespiller, selvom hun synes, det er svært, så godt. Det kigger. Ej, hvad? Ja. Tak. Hvorfor glæder du hende? Bare forsøg. Ro på sættet! Klar til optagelse! Lyd klar! Lyd klar! Kamera klar! Kamera kører! Annoncering! Hvordan er han god? Nå ja, han er god til at holde tid, styr på tid og sådan noget, og så videre. Det er der, han skal. Tror I filmen bliver god? Ja! Yeah! Yes, vi er blevet færdige! Ja! Ja, fuck det.